Så nogen, der kan nævne mig nogle navneord? Er der slet ikke nogen? Nej, okay. Vi har i dag Fatima Harun Butt og Margrethe Vestager i studiet. Fatima, vi har jo lige set et klip med dig, hvor der er indirekte diskrimination imod dig. Ja, jeg føler mig meget diskrimineret i min skole. Min lærer, som vi så på klippet, hun tager mig aldrig, selvom det kun er mig, der har hånden op. Jeg føler virkelig en indirekte diskrimination. Hun har aldrig sagt noget til mig, men jeg føler virkelig ikke, at hun kan lide mig, og det er derfor, hun ikke tager mig. Har det altid været sådan? Nej, altså vi har gået, eller jo, mener jeg, fordi vi har gået i den her klasse 9 år nu, og jeg har haft den samme lærer altid. Og det har altid været sådan med hende, og faktisk med de fleste lærere. Og de andre i klassen, de har aldrig snakket til mig. Jeg har altid været alene, og jeg har aldrig følt mig tilpas, fordi at, de har altid ignoreret mig. Jeg tror, det er fordi, jeg er anderledes, og de har aldrig kaldt mig noget som perker, eller hvad man nu kan finde på at sige. Men de ignorerer mig bare, så jeg føler mig meget indirekte diskrimineret. Margrethe Vestager, er det her okay? Altså, selvfølgelig er det ikke okay, at en elev føler sig uden for en klasse, og jeg synes, du skal prøve at snakke med din skoleinspektør, fordi han burde gøre noget ved det. Det er hans job at sørge for, at alle elever har det godt i klassen. Og en lærer skal jo helt klart være et godt eksempel, og altså ikke udvise racisme for nogen, og alle elever skal have samme behandling. Så det er da frygteligt, at det kan ske i en skoleklasse. Men har vi ikke nogen regler for det her? Altså ikke andet end, at det er jo noget, der skal ske altså, internt i skolen, så det er skoleinspektøren, man skal gå til at snakke med, og hvis der ikke kan ske noget der, så må man jo skifte skole. Det er surt, men sådan er det. Men det er jo synd, hvis det skal gå ud over en skolegang, for det gør jo, at man ikke har lyst til at gå i skole, hvis man føler sig udenfor. Ja. Tak skal I have, fordi I kom. Og nu har vi så fået Kirsten Hansen i studiet i stedet for Fatima. Og Kirsten, du er lige blevet anklaget for diskrimination. Ja. Fortæl lige om, hvad der skete. Korrekt. Jamen det var jo, at jeg har et meget dårligt knæ, så jeg skulle ind og opereres. Og så jeg lægger mig klar i sengen, og alt er parat. Og så kommer lægen ind til mig, og jeg finder ud af, at det er sådan en mørk pige med tørklæde. Og altså, man har hørt meget i radioen og tv'et om, at de er farlige. Og jeg blev jo sådan jeg går jo helt i panik, ikke? Fordi altså, det er meget svært at blive opereret af personer, man ikke stoler på. Og derfor så synes jeg, at jeg havde ret, i min fulde ret, til at sige, at jeg gerne vil have en anden læge. Fordi jeg synes, det er meget kvindeundertrykkende at gå med tørklæde, og at hun skal operere mig, det er sandelig ikke nogen god ting. Så det sagde jeg, og det så de simpelthen som diskrimination. Men sagde du kun på grund af tørklædet, eller sagde du andre ting også? Jamen, jeg blev meget farvet, altså, så ja, altså, jeg sagde jo til hende, at hun nok skulle finde et andet arbejde, som passede til hendes klasse, fordi at de er jo sådan nogle små undercover, som man nu siger i dag. Og det kunne jeg ikke rigtig klare. Altså, det kan mit stakkels hjerte bare ikke. Så det blev jeg nødt til at fortælle hende, at hun nok ikke hørte til her. Margrethe Vestager, hvad siger du til den her sag? Altså, du kan jo ikke bede om en anden læge, hvis du ikke er tilfreds med den læge, som du har fået. Fordi jeg forstod, at sygehuset har sagt nej til at give dig en anden læge, ikke? Ja, det er korrekt, og jeg er meget forærget. Ja, men altså sygehuset kan jo godt sige, at der ikke er en anden læge, og hvis det går imod deres principper at skifte en læge ud på grund af hudfarve og religion, og hvis så et kors eller et tørklæde personer på, så må man jo tage til et andet sygehus, hvis det virkelig er, at det er et problem, fordi man har jo frit sygehusvalg, så man må jo helt selv bestemme, hvor man vil hen. Så jeg kan ikke rigtig sympatisere for det. Gøres der noget ved de her sager? Der kan jo ikke gøre så meget, fordi personen har selv kunne bestemme, om personen på det sygehus. Der er jo, altså, hvis hun var blevet tvunget til at være på det sygehus, kan man sige, så var det jo forkert.
Og undskyld mig, om jeg lige må. Men bør det ikke forbydes, at de her indvandrere kommer ind på de her sygehus? Fordi vi har jo alle sammen hørt, at fra Dansk Folkeparti, at de simpelthen spiser alt kage og saftevand, der er derinde. Altså nu, personligt, så er jeg jo i modsætning til Dansk Folkeparti. Jeg kan ikke... nej, altså altså mig og Pia er rigtig gode venner, men nej. Vi er ikke helt enige på det punkt. Men en læge kan være mindst lige så kompetent, uanset hudfarve og uanset om personen har tørklæde eller ej på. Så du mener altså, at vi andre skal lide under, at det er de jo ikke spiser at vores lide. citronmål? Så du synes også, at en muslim skal blive sur, og at en person eller en læge har kors på? Ja. Jamen, og vi siger tak for nu.